Denne video er sponsoreret af Nice Hosting. Danmarks højeste kvalitet, stærkeste DDoS-beskyttelse og bedste support. Hvad så? Anne, vi faktisk er, og velkommen tilbage til en anden episode af Fanget. Velkommen tilbage til episode 4. Og i dag, der skal vi mine lidt, og vi skal lave nogle ting, og vi skal... okay, perfekt. Og jeg vil prøve at se, om jeg kan skaffe mig en bedre pickaxe. Den her pickaxe her, den er rigtig god, men som I selv kan se der, så findes der bedre, helt sikkert. Helt sikkert. Men en anden ting, jeg lige synes, jeg vil pointere, det er, at vi skal skaffe lidt guld. Og det skal vi, fordi at... Nu prøver jeg lige at se, om jeg kan skaffe noget guld her. Det kan jeg nok godt. Så skal vi op i... kan man ikke skaffe guld i A? Jo, man kan skaffe guld i A. Så, eller nej, det nej, slå, så går op i C, der kan man i hvert fald skaffe guld. Fordi jeg skal lige vise jer noget sejt. Der er nemlig en ting for serveren, som de færreste af jer kender til, men som man kan. Og til det der skal jeg bruge 4 stykker guld, altså til redstone til en ur. Så lad os lige smutte over i et crafting table og lave et ur. Nu skal jeg vise jer noget sejt. Jeg tror ikke, der er nogen af jer, der kender det her. Det er lidt en skjult feature, jeg har programmeret på min server. Hvis jeg laver et ur, vil gøre sådan der, så har jeg et ur. Og lige snart den havner jeres inventory, så kan I se, at klokken og datoen den står dernede. Så I kan bare rende rundt der med et ur et eller andet sted i jeres inventory, og så står klokken dernede, som automatisk opdateres hele tiden. Og datoen står der også, og som I kan se, så står der faktisk år 4012. Og grunden til, at der står år 4012, det er fordi, at den her server her, den foregår jo i fremtiden. Så det der, det er ikke datoen for virkeligheden, men datoen for når I er ude i fremtiden. Hvad for en dato det er. Det er meget smart. Så hvis I er interesseret i den dato, så kan I lave et ur og have det et eller andet sted i jeres inventory. Og så viser den simpelthen datoen der og klokkeslæt for når I er ude i fremtiden. Og det er ikke ret meget anderledes. Hvor mange procent mossystone er der i til min? 1%. Der er 1% mig, så cobblestone i alle miner, undtagen den af mine, som er plus min i D. Men vi skal jo fortsætte på at på vores mål om at skaffe et om at skaffe 2 millioner til at komme op i plus i C. Så så jeg håber, at det kan blive aktuelt. Betal er jo tilbage på serveren, og det har det jo været et par dage. Og betal fungerer nu på den måde, at du kun kan betale penge til den gut, der er samme rank som dig. Så du kan altså ikke buff-pay folk op. Det er umuligt. Men hvis der nu var en herinde, der havde masser af penge, som var i nogen i A, ligesom jeg er. Det er så ikke D, det er så A. Det er der så ikke, tror jeg ikke. Og det eliminerer også det der med, at folk spørger om penge hele tiden. Fordi at man kan jo egentlig kun spørge om penge, hvis det er... Der er mange på i ens eget rank, fordi du kan jo ikke betale andre, der er andre rank end dig. Så hvis nu prøver at betale Nexus eller andet, så vil den bare sige, Nexus MC er ikke i dit rank. Så det er en feature, men den har jo egentlig været på søvn i et stykke tid. Men jeg havde håbet på, at der var nogle rare mennesker, der ville betale mig lidt op. Nu prøver jeg at mine at have. Og så tænkte jeg måske, at vi også skulle rykke lidt ud til dine lidt mere normale miner. Fordi at et er jo det er jo plusminen, og den er jo pænt syg hovedet i forhold til alle de andre miner på serveren. Og de er, altså at rank op på min server er en langsomlig og meget grinding-mæssig proces. Fordi at min server er lidt unik. Men så unik er den heller ikke. Der er stadig det der prison grinding, I kender fra så mange andre prison server. Og jeg går nøje for priserne lidt hele tiden, sådan at det ikke skal være for svært at rank op, og det er det heller ikke. Men man skal næsten være ulovlig for at rank, altså op på den bedste måde. Så jeg tænkte, at vi skulle gå ud i, vi har en celle lige herude, og så skulle vi prøve at være ulovlige. Og jeg har jo allerede lidt gear til at være ulovlig, så jeg tænker, at vi kunne måske prøve at gå lidt narko, eller lidt weed, eller hvad det er, og se om vi kan tjene lidt penge på det også. Og det gør jeg jo, som sagt, inde på Creepy Prison. Så det kan jeg jo også her. Bare vi gør det stille og roligt. Jeg skulle gerne have masser af penge til det i hvert fald. Prøver jeg at rank op her. Sådan der. Og super, så ser vi, vi har nogle kulblok her. Så 10.000. Cool. Vi er oppe på en halv mil, så så lang tid var der ikke igen. Så fjerner vi nogle af de her ting herinde, fordi det skal vi altså ikke bruge. Vi skal bare bruge det her, og så går vi op og køber lidt seeds og lidt op i black market. Og så prøver vi det.
prøve at købe nogle seeds her. Det koster 1.000 per seed. Det er rimelig, rimelig sygt i hovedet. Så køber vi nogle seeds her. Så køber vi dirt. Og det koster også 5.000 per den. Så køber vi lige en spand vand, som koster 2.500. Det er ikke billige sager. Og så skal vi ned. Og så tænker jeg, at jeg kunne lave en anden shop på et tidspunkt på serveren. Som en starter naturligvis. Hvor man kunne købe bone meal, så man kunne bone meal sin egen seeds, hvis det var det, man havde lyst til. Det kunne være rimelig interesting. Men sådan der. Og så tænker jeg, at så skal vi have... Så skal vi lige have et nogle pinde, så vi går lige op og miner nogle pinde. Det gør vi op i træfarm her. Vi skal bare lige have to, så vi kan lave nogle fakler. Beklager baggrundsstøj. Min dør er åben, og der er en ude og gør et andet. Så prøver jeg at gå op med dem. Og så prøver jeg at lave det her om til... Nice, så prøver vi at sige sådan der, pinde, og så prøver vi at lave det her om. Og nu der prøver vi så at så vores narko. Vi skal så bare altid sørge for, vi skal lige have en, vi skal op og have flere pinde, fordi vi skal lige op og, vi skal lave en hoe, og, så vi kan hoe jorden. Ups, det var min, det var, jeg var ved at rende en film, jeg skulle bruge. Til at lægge ud, den er færdig nu. Det er dejligt. Cool. Så prøver jeg at, og det er også en god måde at skaffe clouds på, fordi der er jo ikke de der, der er jo ikke de der, de der mossy cobblestone op i plusminen. Ikke før man kommer op plus i B, som er ved at blive bygget. Vi skal stadig ikke bruge et eller andet, vi kan, jo, så en nem løsning på det er at lave en iron hoe, så kan vi bare lige gå op og hook 2 sådan her, og så kan vi gå op og bruge dem som at lave til at hoge af den ekstra stof cook der. Cool. Så prøver vi at lave en iron hoe, og vi havde allerede iron. Congrats. Sådan der, og så prøver vi at så det her, så skulle det gerne gro stille og roligt deroppe af. Prøver jeg at putte min hoe og alle de der ulovlige sager hernede. Nok ikke lige dem der nede af kurs, det er vi ikke så meget brug for. Og det der ur, der jeg skulle have i vores inventory for at kunne se klokken, ikke? Lige snart vi tager det ud af vores inventory, så forsvinder den der nede. Så opdaterer den ikke mere, så forsvinder den. Så den skal være vores inventory under alle omstændigheder. Så hvis vi nu tager den væk, også den der, så kan vi måske lave resten her om til blocks og sælge dem. Skal se her. Nice. Så har vi 20 blocks, det er rimelig mange penge, fordi det der kul her, det er simpelthen, desto mere kul, desto bedre. Se, 8.000, ikke? Så det er jo næsten lige ved at betale for alle vores strakeder der. Det er næsten, det er helt åndssvagt. Så prøver mine lidt mere hernede og se, om vi kan få skaffet os. Næsten en X. Nice. Det er overhovedet ikke. Man skal bruge, hvad skal man bruge for at komme i X? Man skal bruge 5 mil for at komme i X. Og vi tager, og det går langt hurtigere for os, hvis vi skaffer os 2 mil og så tager ned i C, fordi så kan vi, så er der lapis universe, og så kan vi sælge det ned for 75 per styk lapis. Og så går det ellers fremad. Så skal vi nok komme op i X rimelig hurtigt. Så plus det er ret fedt at være plus på serveren. Det betaler sig. Men man kan også skaffe det uden at betale penge for det, skal jeg så lige sige. Man kan skaffe det, hvis man skaffer 1 milliard på serveren, så kan man købe det ved at skrive skråstreg get plus. Og så står der, at man mangler 1 milliard. Nu er jeg plus, så hvis nu jeg havde 1 milliard og gjorde det der, så vil den bare skrive fjolle, du er allerede plus. Så rip money. Yes, yes. Så det går langt fremad her. Prøver jeg at mine stille og roligt. Okay. Nice, nice. Stille og roligt. Fantastisk.
Sådan der. Nu har vi minet minen lidt ned. Den resetter sig selv her om 25 sekunder. Vi kan godt lige mine lidt mere. Bare lige for at skaffe lidt af de ekstra materialer her. Og så mellem den episode og den næste, der har jeg helt sikkert sat prisen op på Redstone herinde i plusområdet. Fordi at det er lidt fjollet, at Redstone, man får mindre af det, end man får lapis. Og man kan sælge for det samme som lapis. Så synes jeg, at Redstone, det skal være lidt mere værd end i plus. Så det prøver jeg at sætte op. Nice, nice. Ui, there you go. Så prøver jeg at mine lidt mere herinde. Så prøver jeg at se, om mit narko gider gå. No problem. Han skred. Det var så Skyer, det gav ham keys, men det var så min egen account. Min anden account. There we go. Kan lige... Nå, skål på fanget. Jeg plejer som regel, når jeg optager de episoder, at lige optage sådan to efter hinanden eller sådan noget. Og så bare lige lægge dem ud. Sådan en om dagen eller sådan et eller andet. Det plejer at være min stil at gøre det på. Se, hvor mange vi har her. Dejligt. Og så er en der har vi, altså sang, at vi plejer alle sådan højtider som jul og nytår og påske og Sankt Hans og sådan nogle dage, der har vi sådan nogle, der har vi jo, hvad hedder det, der har vi rabatter og sådan noget på vores Spycraft-side. Og jeg åbnede snart en anden case her, hvor den der case, der jeg sådan har fortalt lidt om i min seneste video, ikke den episode fanget, men den sidste, jeg lavede, episode 3, der fortalte jeg, at jeg ville åbne en case, eller åbne en ny case med en ny key på serveren, som kostede det samme, som Cloud gjorde inden for mig. Og så være et rum med de her cases, hvor man kan tage hen. Og det kan man tage hen fra i D. Og den her case her kommer til at indeholde rigtig fede pickaxes. Der er en chance for, at du kan få en Night Out Hollow, og der er også en chance for, at du kan få en hel masse nye, andre unikke pickaxes og våben og sådan nogle ting på serveren, som du kan bruge til fri opnåelse. Og der er også en chance for, at du kan få en sådan billet til at komme ud i sådan en specialmine, som er ret nice. Det er sådan en mine, der minder lidt om plus og sådan nogle ting. Det er ret fed. En rigtig fed key. Den eneste måde, du kan få den key på, det er ved at købe det via buy. Beklager, pay to win. Men så alligevel er det jo ikke. Altså, det er jo ligesom CSGO, det er også lidt pay to win, er det ikke det? Så jeg åbner snart den, men når den åbner, så kommer der tilbud, hvor man kan få en key for 1 krone i et stykke tid. Explore. 5 keys for 5 kroner er vist minimum. Fordi 1 krone, så vil jeg få 0,1 øre eller sådan noget. Lululululul. Men det er også essentielt en key for 1 krone, ikke? Men man køber sådan 5 af gangen. Og det tilbud, det starter jeg så med. Så bliver keysene sat op til 10 keys for 15 kroner. Og så den her med, at man kan købe det under subscription. Er du i plus C? Ikke endnu. Spar op. Og det kommer til at koste et større beløb, men så får man det i en uge, hvor man får en key i timen, man er på serveren, hvor man kan gå ind og prøve lykken, hvis man har lyst til det. Så det vil jeg forsøge at lave, og det er noget, der vil blive lavet på et tidspunkt. Og så efter jeg har lavet det, så vil jeg give min account Josefsen nogle keys. Jeg ved ikke, hvad kassen kommer til at hedde nu. Den her kommer nok til at hedde noget. Med et inventory fyldt. Pis. Okay. Så kommer jeg til at lave en lille åbning på min næste episode Fanget, hvor jeg sidder og åbner mig og ser, hvad jeg kan prøve lykken med. Nice. Sounds like a plan. Det er bare for hyggens skyld, ved. Skide hyggeligt. Prøv at se, hvad jeg har her. Og så vores super. Super, så skal vi lige ind og lave mine ting om til blocks. Men det er noget, jeg vil lave mellem denne episode og den næste endnu. Det er skønt. Sådan der, hvad har vi her? Nu har vi 49 blocks. Det er også en god start. Ups, vi er ved at dø sult her. Sådan der. Så siger vi... Alle kan det der skal også se, by the way.
Det er noget, alle kan. Alright, det fik vi så lige 19.600 for næsten 20k. Så nu er vi oppe på 569.000, så næsten 570.000, det er meget. Det er rigtig meget. Men I skal have tak, fordi I er med på den her video. Og husk at like, comment og subscribe. Og så ses vi alle sammen i min næste episode Fanget, eller min næste video. Hej hej, folkens.